Hey, det er Torten her. Glædelig 14. december og glædelig 10. etape af Tour de Jul. I må undskylde for, at jeg ikke har oplevet de sidste 3 dage af Tour de Jul. Jeg har simpelthen haft så travlt. Jeg ved godt, at julen er skadet op dagligt, og det er selvfølgelig mig, der skal lægge ansvar på det. Men altså, prøv at tænke på det her. I skal lige vide noget. Der har jo været Lucia den her uge her. Lucia-dag, hvilket de fleste nok ved. Det var faktisk i går. Den rigtige Lucia-dag var. Her den sidste uges tid, der er dem, der kender mig, jeg går til kor, ja. Og det betyder så, at den sidste uges tid, der har vi, vores kor skal ud til en heves masse Lucia-optogs. Og samtidig har vi en klasse, som selvfølgelig, jeg går 5. klasse. Og vi har selvfølgelig også gået optræde med Lucia-optog i år. Det er klart ikke, som om det ikke var nok i forvejen. Så jeg har været til 5 Lucia-optogs i den her uge her. Ja, I hørte rigtig nok. Jeg var til et om onsdagen, jeg var til 2 om fredagen, altså et på skolen og et til mit kor, og så var jeg til 1 om lørdagen. Ja, jeg har meget travlt. Og så var jeg selvfølgelig også til normale kor mandagen, selvfølgelig, og sove sammen, men det var jo ikke rigtig Lucia-optog, så det er faktisk 4. Ja, må hellere rette det. Så var jeg også lige til ATT i går, også bare lige for at gøre det helt konkret. Så jeg har haft ufattelig travlt den her uge, det er altså resulteret, at jeg ikke har kunnet uploade torsdag, fredag eller lørdag. Og det er selvfølgelig beklageligt, men vi må tage det, som det kommer, og det betyder, at jeg skal have indhentet i hvert fald 2 episoder. Så ja, nogle dage må I så leve med, at der kommer 2 episoder til jul op, eller leve og leve, det er jo faktisk godt, rent sagt. Så det skal I være glade for, men selvfølgelig også, det er jo en julekalender, så den skal helst komme op hver dag, så det er selvfølgelig mit fejl, og det undskylder jeg. Men altså, det er bare så svært at få uploadet hver dag, når man har så mange ting, man går til også og sådan noget, så er det virkelig kompliceret også. Så ja, vi må tage det, som det kommer nu, og så må vi se, hvad der sker. Men nu skal vi tilbage til etappen her, og jeg har faktisk allerede dagens julespørgsmål her, inden vi lige hurtigt går i gang. Så har jeg dagens julespørgsmål, og det er simpelthen, det indgår netop Lucia, altså, fordi det var vores skole, der havde Lucia i går. Jeg vil simpelthen bare gerne spørge om, altså, vi havde det jo på vores skole, var det selvfølgelig fredag, fordi der var ingen, der svingede til at komme i skolen om lørdagen, bare fordi der er Lucia-dag, men så holder vi det om fredag i stedet for, men hvilken klasse går Lucia på jeres skole? For også er det jo 5. klasserne, som I nok har hørt, eftersom jeg går i 5. klasse, det var vores klasse, der skulle arrangere det i år. Men hvilken klasse er det på jeres skole? Det vil jeg gerne vide. Det er dagens julespørgsmål for jul, og du siger, ja, det hænger stadig lidt sammen. Jul ligger i, du siger måden. Men som I også kan se her, så skal vi ud på, ja, det her det var faktisk en af kandidaterne til at blive kongeetappen i turen. Men det blev det så ikke. Men som I kan se, så er favoritterne altså Contador, Froome og Nibali. Ja. Som I kan se herude, så er det nogle lidt vilde stats, hvis ikke meget vilde stats. Så jeg håber, vi kommer igennem med livet i behold, og den her etape her, for den er godt nok sindssyg. Ses, når vi kommer ind, så kan jeg også forklare lidt videre om det her og sådan noget. Again in Mulhouse for the start of a key stage in this year's tour. 2 years ago, the suspense ended at La Planche de Bellefille, and so the favourites are sure to come to the fall. Moreover, with 6 classified climbs placed at regular intervals along the 161-kilometre route, contenders for the polka dot jersey will also want to shine. No matter what their objective, all riders will be happy that tomorrow is a rest day. If the petit ballon on the Col du Plaza Vasel do stand out, they're nothing compared to the slopes of the Col de Chevrère, which hits 14.9%, and the 5.9-kilometer ride up towards the finish, which averages out at 8.5% and harbors a 20% gradient just before the line. Som I hørte der, så kan jeg lige fortælle noget, hvordan det kommer til at ske de næste par dage. I dag, der kommer der altså forhåbentlig, jeg vil ikke love noget, men forhåbentlig kommer der 2 videoer ud i dag med Tour de Jul. Og det gør der forhåbentlig også på tirsdag, og som I nok hørte, så er der rest day i morgen, det vil sige hviledag. Og det er altså også den sidste hviledag. Bare, så I ved det. Så forhåbentlig 2 videoer i dag, og forhåbentlig 2 videoer på tirsdag.
hvis alt flasker sig, som det forhåbentlig gør nu, hvor jeg ikke har så meget, jeg skal til at gøre med lucier og alt det der. Og som I kan se, så er der en heves masse angreb, som sædvanligt. Ja, det er sædvanligt jo. Hvorfor ligger Contador helt dernede? Helt ærligt, det er ikke godt. Vi har oplevet, hvad der sker, når han ligger dernede. Og det er ikke godt. Og nu begynder folk også at køre stærkt, seriøst mand. Helt ærligt, det er ikke godt. Det er ikke godt, det her. Jeg er nødt til at sætte alt til at køre normalt. Ellers går det jo fuldstændig amok her. The pack is increasing its work rate. Some teams can't be happy with the breakaway. Okay, alle går fuldstændig amok over det udbrud der. Hold op. Det er da lidt overraskende, at alle går så meget amok over sådan et udbrud der. Altså, der er jo kun lidt glæde med i det, helt ærligt. Han har kun haft fyrtrøje i det her løb, jeg er helt ærlig. Han er da ikke særlig farlig. Eller, jo, det er han faktisk. Men kunne I ikke lige stoppe til Contador var kommet frem, tak? Det er altså ikke sjovt, det her. Det er ikke sjovt. Ej, du skal holde op. Nå. Se til senere hen på etappen. Her kommer vi til toppen af den første stigen. Der er rigtig mange små udbrudergrupper afsted lige nu. Men forrest ligger her. Cadel Evans og Thomas Mugler. Og det er to meget farlige herrer. Men de er begge to 8 minutter efter. Så det er sådan lidt. Så farligt er det heller ikke. Og så hernede kommer den næste. Det er Van Mier. Og så er det Navadauskas og Yates. Det vil sige Navadauskas og Simon Yates. Og så kommer Peloton hernede. Det er Peloton. Som vi kan se, bliver der kørt ufattelig stærkt faktisk. Og så kan vi se, så begynder folk altså at ryge af allerede. Og det er et rimelig skidt tegn. Og som vi kan se, så som sædvanligt kan vi nærmest sige, er Mørklo allerede faldet af. Da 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 da! Det er jo ikke nogen sensation. Det gør han jo altid. Så det er ikke nogen ny historie. Han er også sådan set kun med, fordi han kan gode sprinter stats. Han er ikke med på grund af noget som helst andet. Ja, den er nedkørsel, som man også siger, kan blive virkelig dangerous. Og vi er allerede kun 96 mænd i feltet. Hold op. Vi er ikke særlig mange. Hold op fast, men det er egentlig gået hurtigt med så lidt vi egentlig er. For lige Roach til at køre frem her. Jeg skal lige passe Roach styrter nu. Det er jo godt nok ikke være godt. Godt nok være kongen. Eller har du sagt, det kunne ikke være kongen. Men lad os se her. Glæder til, at vi fik samlet dagens udbrud. Det er på to. Pierre Roland is fallen. Hvordan er det, jeg kan gætte sådan noget der? Jeg står lige og snakker om styrter. Hvad sker der så? Holy moly. Hvor er det genialt det der. Jeg kan lige nå at snakke om det. Det er Rui Costa dernede. Okay, det der det er faktisk værdifulde folk. Det er Rui Costa, det er Pierre Roland. Okay. Rachel er også en malik her. Holy crap, hvad sker der? What the heck? Okay, Contador, du skal lige lidt længere frem. Ind i Peloton. Men det sidste jeg tænker. Nu kommer vi til den her uhyggeligt svære kategori i indstilling. Det her er noget af det mest sindssyge, jeg nogensinde har set. Prøv lige at se det her. Holy moly. Og prøv lige at se det, der sker derop. Holy crap, det er jo sindssygt det her. Det er jo sindssygt. Holy moly. Prøv at se her. Oh my god, hvor er det sindssygt. Prøv lige at se, mand. Mørklo er allerede død. Holy moly. Det er jo vanvid, det her. Det er jo vanvid. Rent udsagt. Det er jo vanvid, det her. Holy moly. Hvor er det sygt det her. Altså. Prøv lige at se det her, mand. Prøv at se, hvor lille feltet er. Vi har jo ikke engang kørt særlig meget af etappen, mand. Og Rui Costa sidder her.
Og hvem er det, der sidder i den prikket? Det er Chris Horner. Holy moly. Og prøv at se det der. Det der lille bitte hul der. Det er næsten et minut eller sådan noget. Holy moly, hvad sker der? Nå. Men endelig heroppe, der kan vi se her igen her. Thomas McGlare og Cadel Evans. Tæt for fuldt af DeMarkey. Der har været udbrud mange gange i det her løb indtil videre. Her ser vi et meget godt billede af, hvad der sker over den sidste top her. Vi har Cadel Evans og McGlare her. Og så har vi Alexander DeMarkey lige bagved dem. Det her, det er faktisk et rigtig godt billede lige nu. Kan vi se her. Kan I det gode kameravinkel, vi får her? Om bag træerne også, kan vi se. Evans kommer der. Kan vi se. Stadig bag ved Glare. Jeg tror, vi Glare tager den her. Der bliver kørt om dem. De bjergpoint her. Det er simpelthen for stejlt. Det er jo en vanvittig stigning, det her. Sørg for, at Danny lige gøde der. Det er jo en vanvittig stigning, det her. Det er jo helvede, mand. Det er helvede. Hvor vi ser. Ja. Og hvor var der angreb i feltet? Husavski kører. Interessant, Husavski angriber lige frem. Interessant, må jeg sige. Contador sidder stadig her sammen med Rhodes lidt længere tilbage i feltet. Prøv at se, nu har vi fået lidt samling igen hernede. Nu er der faktisk kommet en stor samling. En stor gruppe, der var bagud før, er kommet op igen. Så nu har vi en rigtig stor gruppe igen her. Mørklø er faktisk med igen, kan vi se. Men han er godt nok langt bagud. Rachel sidder her. Han er udmærket med. Faktisk. Men lad os komme lidt længere hen på etappen. Masse styrt. Chris Anker Sørensen er involveret. De styrter på stribe lige nu, synes jeg. Holy moly. De styrter over på stribe lige nu. Chris Anker Sørensen nede. Holy moly. Det var da vanvittigt, det der. Oh, a rider has taken a tumble. Fortunately, nobody went down with him. Og så er Chris Anker lige pludselig røget bagud. Holy moly. Det der, det er jo helt vanvittigt. Look, the pack has taken its foot off the gas. The team leaders can't be too worried about the breakaway. Og tager noget vand der. Det er jo en vanvittig etap. Holy shit. Altså det er problemet, når feltet er så langt som det er. Contador begynder at blinke. Det er ikke godt. Altså det er problemet, når feltet er så stort og udstrakt som det er lige nu. Det er the problem. Det er the story of my life. Han er simpelthen ikke vand lige nu. Det er simpelthen the problem. Du kan simpelthen godt opgive det der, Brichette. Du kommer aldrig op. Men holy moly, det er vildt det her. Vi er lige kommet over den anden stigning, og der er igen ikke angrebet. Og nu skal I vente op lidt, fordi Danny han går fuldstændig amok. Jeg ved ikke lige, om jeg fik sagt det her før, men Cadel Evans og Thomas McGlare vandt. Altså, jeg ved ikke rigtig endnu. Jeg gik lige i kage med, hvad jeg har fået sagt og hvad jeg ikke har fået sagt, fordi jeg lige busset op til etappen her, fordi jeg skal også lige huske at styre mine ryttere. Og lige nu er det rimelig avanceret på den her etape, mand. Altså, jeg har aldrig oplevet noget lignende, mand. Helt ærligt, feltet var så udstrakt, før jeg ikke kunne hente vand. Altså, så er det altså lidt voldsomt. Men, ja... The breakaway is not to everybody's liking. The peloton has significantly increased the speed. Fremad. Det er mit første prioritet nu. Vi skal Contador frem i feltet. Så vi tager alt det andet til en anden tid. Først lige Contador frem. Skal vi videre på en styrter nu? Nå, det får vi at se. Så er vi flere styrt, end der er i forvejen. Altså, Van der Brugge nede, Moreno, Riblon, Gesink. Hvad sker der? Petrov er også væk nu. Kan jeg se, han sidder ikke i feltet mere.
Fysier, så kommer vi lige ind under den der sprint. Den er ikke så mange, der gider koncentrere sig om mere, for der er ingen sprinter tilbage i feltet efter det her. Det kan jeg allerede sige nu. Det er der ikke. Men altså stadig heroppe har vi nu en femmandsgruppe samlet. Der er 5 minutter foran. Det er Thomas Lyklære, Husavski, Dimarki og Kat Levens. Vi har lige haft et angreb. Lyklære angriber. Evans angriber. Evans, den tager Evans, den der, det kan jeg lige så godt sige nu. Men mindre han går fuldstændig død. Nej, Evans tager dem. Lyklære bliver 2'er. Dimark, Husavski bliver 3'er, Dimarki bliver sidst. Der vil selvfølgelig køre alt, hvad de kan for de her point der. Og så er der angreb. Moreno Moser. Og Jens, Jensen kører i feltet. Hold op, det her. Det er jo vanvittigt. Det er vanvittigt. The race is so high that a few riders are going to be very sore at the end of the day. So this is the last third of the race. Anyone who is going to be victory ligger bagud. Det er jo helt sindssygt det her. Det er jo vanvittigt det her. Det er langt over vanvittigt det her. Må jeg ærligt indrømme. Så lad mig lige føre lidt hernede. Godt. Det her, det er vanvittigt. Det kan jeg lige så godt konstatere nu. Det er sindssygt det her. Men lad os komme videre. Jeg har lige hentet vand her på den her nedkørsel her. Og vi skal over en lille let stigning nu her. En kategori 3'er. Ja. Det er let i forhold til hvad vi har været udsat for i dag. Må jeg lige indrømme. Jeg har godt nok siddet og, kan man sige, ikke optaget længe, men jeg har i hvert fald siddet og brugt lang tid på den her etape her, fordi at, ja, det her bjergetape her kan tage en evighed, fordi man hele tiden skal sidde og holde øje med, hvad der sker lige nu. Altså lige nu kan jeg konstatere status, at de 4 udbrydere, de er 3 minutter foran, og at vi har 4 ryttere tilbage i feltet, det er altså Nicolas Rochel, Bergs Contador, Chris Anker Sørensen og Roman Kreuziger. Det er dem, der sidder tilbage nu. Sørensen kan jeg måske bruge til at trække feltet på et tidspunkt. Men ikke op ad sådan en stejl en her, det går ikke. Det måske bliver måske op ad den næste, jeg ved det ikke rigtigt. Men når vi nu snakker om, når vi nu snakker om solen, angreb i udbruddet for pointene igen. Og det er altså Vøgler og Evans, der prøver at få de bjergpoint der. Det er et sjovt kamp at følge selvfølgelig. Lige nu ligner det Vøgler, men der kommer altså lige det her meget stejle stykke her til sidst. Så Evans kan godt nå overhale. Gør han det? Gjorde han det? Ja, der stod han vandt. Og Johansson angriber igen for Francis Dijus, som jeg sagde før. Det er det, vi faktisk også med nogle bjergpoeng. Horner er kommet op igen selvfølgelig. Og angriber også. Okay, nu går det da fuldstændig amok her. Froome går med i det der. Okay. Det der. Det var signalet, jeg ventede på. Contador, du skal hente. Uran. Hallo, come on! Så det er bare vand, det bruger, kan sætte på. What the fuck? What the fuck? Godt, vent et øjeblik. Contador. Slip Roach. Eller, nej, sorry. Contador. Contador, tak. Boom. Jeg ved godt, det er måske ligger lidt sløset, men det virker i længden. Vi skal nok slå hul lige om et øjeblik til feltet, og uanset hvad, så trækker vi også feltet med op nu. Hold op, se, nu begynder de at blinke. Tosato blinker også. Nej, hvor interessant. Ja, vent lige til, jeg har fået styr på det her. Lige nu er jeg ved at lave nøjagtigt det samme træk, som jeg gjorde på seneste etap. Kreuziger hjælper ham op. Og hvad gør Contador så? Han tager lige det sidste, og så er han op på den her gruppe heroppe. Evans og Buclair er stukket af nu. Heroppe ligger Nibali og Froome-gruppen, og nu kommer Contador op til dem. Jeg laver nøjagtigt det samme nummer, som jeg gjorde på sidste etap. Ha! Hvor er det genialt, det der! Laver nøjagtigt samme nummer. Og der er kontakt nu. Hvor er det genialt, det der! Hvor er det genialt! Hvor er det genialt!
Hvor er det genialt, det der. Oh my god, hvor er det godt lavet. Hvor er det genialt, det der. Hold op, hvor er det kongen. King of the world, Alberto Contador. Nå. Ses lidt senere. Hesjedal angriber her, men det er altså nede på feltet. Han har tydeligvis problemer. Kan man se. For det er altså heroppe, de sjove folk sidder. Contador sidder deroppe, kan jeg se. Der sidder Kreuzig og noget lige at se her. Altså, Contador sidder i den her gruppe sammen med Froome. Altså, det her det er frontgruppen lige nu, for der sidder Evans og Leclerc altså også, skal jeg lige vide. Angreb fra Pierre Roland, og det følger jeg selvfølgelig med på. Stop. Bum. Jeg tror faktisk, de er ved at skabe hul. Ah, det lykkes ikke. Men lige to sekunder. Froome er ikke med. Ah, Nibali kommer der. Altså, lige nu er Martin altså ved at skabe et hul sammen med Roland. Hent Roland. Der kommer Froome. Jeg tror bare, vi tager dem herfra. Kommer Froome der. Nibali der. Froome angriber. Attack by Froome. Og vi følger efter, som sædvanligt. Froome, han må ikke få en meter. Jeg fatter ikke en meter. Hvorfor ringer du ikke bare til Peter? Men teknisk set, så fatter jeg en meter her. Så det giver ingen mening. Nå. Contador har ikke så meget energi tilbage, hvilket ikke er så godt. Så jeg tror faktisk, vi bare skal spare en hel masse energi nu. Jeg kan se, at han mangler vand. Jeg skal lige have givet vand til alle, nu kan jeg se. Kører bare lige rundt og giver vand hele turen. Bum. Kør lige rundt til alle, bare sådan. Hey, vand. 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 Og så Contador. Vand. Så er vi tilbage ved Contador her. Jeg tror bare, at jeg lader den køre herfra. Der sker så mange ting, så det er simpelthen ikke noget, man skal gå glip af. The pack is increasing its work rate. Some teams can't be happy with the breakaway. We've got 15 kilometers to the finish line. Altså, undskyld, jeg glemmer at give de andre ryttere vand på sådan nogle etaper her, men det er fordi, at jeg glemmer simpelthen at kigge derude. Jeg kigger sådan set kun på Contador lige nu. Jeg kigger næsten ikke på nogen andre. Contador, har du taget vand, tak? Hvorfor tager du ikke vand? Der var du, tak. Jeg bare lige at gøre det, tror jeg. Wow. Geniality. Nå. Jeg ser kun videre. Altså også det her med, at det er meget svært at give folk vand på den her etape, faktisk har det været generelt, har det vist sig at være. Fordi jeg simpelthen udelukkende har, fordi feltet var så udstrakt på et tidspunkt, så man kunne nærmest ikke komme fra den ene ende af feltet til den anden. Uden at vi er fuldstændig forvirret over, hvor man var henne. Så det er sådan lidt svært. Hvad sker der nu? Var der en anden, der angreb der? Nej, det var der alligevel. Nej, der fik et lille overraskelse der. 10 kilometers remaining. Contador begynder at have nok energi til at kunne angribe. Og jeg vil gerne prøve noget. Så vent lige et øjeblik. Venter lige lidt endnu. Det er nok lidt for tidligt at give ham den nu. Det er fordi, jeg vil gerne give ham hans energigel. Pænt tidspunkt nu. Så jeg kan nok også sprinte lidt med den. Nu skal vi bare holde øjnene fuldstændig åbne på, hvad der sker. Det er meget vigtigt. Hvad der sker nu? Lad mig se, Sanchez sidder der. Jeg tænker lidt bedre, end jeg kan. Tager lige den der på nu. Altså det vil sige prikken. Sådan så han går op og prøver at føre, uden at give noget som helst for sig. Kom så derovre her. Nu går der op og føre. Ja, præcis. Så kommer vi på stigningen her. Der kommer den. Prøv at se, hvor stejl den er. Og så angriber vi. Angreb fra hele baduljen nu. Altså, vi kan ryste nogen. Ja, vi ryster en af nu. Stop. Bum. 5 kilometers to the finish line. Så angriber Valverde. Han kan ikke
komme forbi lige nu. Han kan simpelthen ikke køre fra den pace, jeg sætter. Det er vildt, det der. Så er det ud med det hele, Contador. Okay, hvorfor kører han lige ind i en tilskuer lige nu? Nå, lige meget. Fuglen kommer der. Contador der. Hvem er rystet lige nu, og hvem sidder bagerst? Nibali sidder ikke i en god position lige nu. Det er min mor og far, der sidder og spiller på, hvis I kan høre det i baggrunden, så må jeg lige undskylde det. Men lad os se her. Jeg tror lige, vi stopper det nu. Lige stillestand nu. Stillestand! Og hvem så skal vi følge efter Valverde, for han kan finde på rigtig mange ting lige her. Lige nu sidder jeg sådan set bare lidt og kører close combat lige nu. Sidder og udspionerer, hvad de andre kan finde på. Ender vist i en spurt, det her. Ender vist i en spurt om sejren. 2 kilometer tilbage. Venter rimelig meget på, hvad der sker nu. Så kommer Froome ud på siden nu, kan jeg se. Hvad kunne han finde på? Han har Nibali lige med, kan jeg se. 1,8. tilbage. Undskyld, hvis den her episode bliver rigtig lang. Jeg har ikke selv tid på det. Spoler I lidt op her, bare sådan, så det går lidt hurtigere. Godt. Lad mig se her. Sker stadig ikke rigtig noget herinde på den sidste kilometer. Sprinter vi. Det er Sanchez og Froome. Hold op, han kører stærkt i dag, Chris Froome. Hold op, det der det vinder en tid på. Det kan jeg allerede godt sige nu. Ja, Froome vinder stort. Froome vinder stort i dag. Det er the win. Hvorfor jubler han der? He dug deep inside himself to earn this victory. Jeg synes faktisk, det var en rigtig dum idé af ham juble der, for han skal have alle de sekunder, han overhovedet kan. Det er selvfølgelig godt nok for os, Contador bliver 4, men stadig, det var lidt dumt at have ham juble, for han kunne sagtens have vundet flere sekunder på at blive ved med at sprinte der. Rigtig godt kørt af Froome der, han havde bare en sindssygt god spurt der til sidst. Men ja, ses på podiet. Og vi lige har fået alle de her rytter ind, for der er rigtig mange små grupper lige nu. Præcis, så er det helt åndssvagt. Kreuziger kommer der, kan jeg se. Jamen kan vi da også lige få en mål for sjov. Giv ham lige det sidste her til sidst. Og giv ham lige sprint også. Sprinting! Han vil sprinte han mod Molema. Sprinteren mod Kreuziger. Den vinder Kreuziger. Iskoldt. Ja, den vinder han. Jeg vil gerne lige se det. Prøv lige at se de stigningsprocenter. Der er 17%. Puha. Nå, han vinder den foran målemand. Men vi ses, når vi kommer frem til podiet. Så kommer vi til podiet. Som I ser, at Chris Froome vinder 14 sekunder på Nibali. Som faktisk også tager tid. Han tager også 10 sekunder på Sanchez, Contador og de andre. Det betyder, at vi får et meget tæt klassement nu. Det er virkelig intens det her. For jeg tog tid på Froome i går. Ja, det ser sådan her ud nu. Nibali fører stadig på 10 sekunder til Valverde. 16 sekunder til Froome og 31 til Contador. Det er en uhyggelig tæt tur stadig. Tour de jul her. Og jeg kan lige fortælle, at Michael Mørklund kom ind 55 minutter efter. Jeg tror også, han røg for tidsgrænsen i dag. Det må jeg alene indrømme. Cavendish tager den. Der var kørt uhyggeligt stærkt ud på ruten i dag. Evans tager bjergkonkurrencen. Der er Hammerbøk Lager, har haft en lille kamp i dag. Og det endte altså med, at Evans fik den. Betancourt på ungdomstrøjen. Suverænt, må vi sige. Og Sky har, Team Sky har førertrøjen i hold. Det var altså kun favoritterne, der var. Men lad os se her. Froome kunne jo stegn frøst, og lad os se, hvem der blev ikke udgået af dagens etape. Ja, Michael Mørklo er ude af Tour de France her. Han er simpelthen udgået fra tidsgrænsen. Han er simpelthen kommet for sent ind, og det betyder altså, at han er ude af løbet. Altså, første rytter for vores vedkommende ude af løbet, er der altså andre interessante navne derude.
Van Poppel er også en sprinter derude. Talanski er ude. Hold op, det er meget, meget mærkeligt, han ryger ud. Andrew Talanski, prøv at se de sats der. Hvorfor fug er han røget ud? Det forstår jeg ikke lige. Det giver ingen mening overhovedet, men okay. Van Poppel er rimelig god sprinter, også væk fra Team Factory. På Track Factory. Men som vi kan se, så har vi kun 7 ryttere på Saxo-holdet nu. Føler ikke så godt, men stadig. Vi må overleve. Næste i morgen, i dag, hvis jeg får optaget en episode mere i dag, skal vi køre denne etape. Og så er der hvile dag. Min skære, tusind tak fordi I så meget. Hvis du kunne lide episoden, så husk at like den. Og ellers vil jeg bare sige, håber vi ses snart igen.